Jeg har ikke spillet Counter-Strike i lang tid, hvilket betyder, at jeg har spillet lidt her for tiden. Men hvilket betyder, at jeg er virkelig dårlig. Så hvad nu hvis man tager en, der er virkelig, virkelig dårlig, og kommer dårligere? Så jeg tænker, at jeg vil gå ind på Counter-Strike, og gøre så min mus er omvendt. Lad os se, hvordan det går til. Eller var det her? Jo, reverse mouse. On. Men når jeg rykker ned, så går den opad, og så her. Hvilket siger, så lad os sige, at jeg her skal flikke, så skal jeg gøre skal og ned og sådan her. Åh, for helvede, mand. Øj. Ja, ham jeg duer med på Counter-Strike, han kommer til at hade mig efter den her video, fordi mit aim det er helt fucked. Nu prøver jeg lige at indstille mit webcam, og så vil jeg bare sige, at jeg ser, hvordan det går til. Første runde. Hello. Okay, så jeg tænker, at jeg skal tage en smoke, så lad nu sige. How about we just go out mid? Perfekt. Så kan... For satan. Det er virkelig svært. First gunfight. Fuck nej. Nå, der er åben på kort. Fuck nej. Fuck nej. Hvorfor? Det er ikke sjovt, det her. Jeg skal heller ikke spille noget, der kræver specielt meget aim, jo, hvis jeg skal kunne vinde den her challenge. Så det er ikke fordi, jeg skal gå efter. Skal jeg egentlig bare game der købe Mac 10, eller skal jeg bare... Jeg tænker bare at køre Eco, faktisk. Køber sådan her. Så kan jeg bare spray. Oh, fuck. Au. Så nu har jeg sådan noget. Så tænker jeg, at jeg køber sådan noget. Jeg skulle lige til at købe en Eco, det skal jeg ikke ud i. Jeg har en del. Hvad med at jeg bare løkker? Jeg prøver bare at gå om bag modstanderen. Det kunne faktisk være en virkelig, virkelig god idé. Hvorfor? Perfekt. 0 kills. Hvis de går herover, så går jeg faktisk bare herover. Prøv at gå ud på midt, tænker jeg. Men jeg er faktisk som, jeg spiller comp og ikke Premier. Jeg er faktisk ikke noget rank, så det kan være, at jeg bare møder folk, der er meget bedre end mig generelt. Jo, det går ikke særlig godt. Okay. Jeg tror, de rusher her. They might be rushing A. Nu prøver jeg godt. Jeg købte en AK. Og som jeg siger, hvis jeg bare bliver med løg, så tror jeg faktisk bare, at jeg kan skyde dem i ryggen her. En der kommer herover. Nej, fuck nej. Hvad kommer? Jeg har en. Nice! Kill! Nej, Jeg fik kill. Jeg fik et kill.
Nice. Woohoo! Big win. Okay, så en AK kan godt virke, men det er også bare hvis jeg ender på at løbe ind i mit crosshair, det var det der skete sidst. Okay, så... Nej, honestly. Prøv bare at gå under, hvis vi går midt. Oh fuck. One window. Fuck nej. Hvorfor? Be clear. Nej! Jeg tænker målet med den her video, det er bare... jeg skal have et antal kills, jeg skal have. Lad os sige 10 kills. Målet det er 10 kills. Med en bird mouse. Nice. Øj. Last on A. Nej, fuck. Clutch rundt. Go city. Fuck. Det er 2 kills og 6 døde. I smoke connector. Someone smoke mid when we go short to B. Okay. Okay. Windows should have been smoked. Wait, what? Vil den ikke smoke? Det gør han nu. Pushing from behind. Hvorfor entry er? Jeg skal nok ikke entry. One low and 3 upper mid. Et kill. I think basically. Maybe be at. Okay, upper mid and jump. Apps. He's going apps. Oi, kill. Last apps. Apps. Nice. Kill counter på 4. Okay, skal vi måske op den til 15? Jeg tror, det bliver faktisk... Nej! Er der en, der er livet? Det bliver ikke sjovt, det her. Swift han, det gør han. Så gør jeg sådan her. Oh, they might be pushing ramp again. And fake kill. Yeah, no, I was waiting. Nice. Probably if you play aggressive mid, we can take A. One set. Wait, det er ikke nemt. One city. Oh, det tæller vel som en kill. Nå, sidste FK. Please. Oh! 6 kills. Molly her. They're going from short. 2 rotating from short. Stairs.
gået. Fuck. One more. Just try and hold it, I'm flanking. Connector inside. Connector low. Oh nej, jeg kan ikke. Perfekt. Et kill. Blue, keep shooting, keep shooting. Short on window. Og et skud der. Jungle. Fuck nej. Åh, det er grøn. Fuck. Åh, jeg kan ikke det her. Ja. Last, he was jungle. Maybe he went CT. Connector. Åh, pis. Jeg har bare skadet ham for noget. Det går ikke. Perfekt. Og jeg kun en spil. Det er for sygt nok, fordi det er meget normalt for folk at gå af. Ej, lige jeg bliver bare her. Ja, jeg kommer B. Jeg har kun én B, så selv hvis de bare faker B, så har de ikke sightet faktisk. Og det skal vi ikke ud i. One spear. Og det går i. I'll connect. One stairs. One entering connector very low. Hvordan fik jeg det kill? One jungle hit him in body. Skal jeg bare gamble? Det gør jeg faktisk. Cause why not? What? Where? He was kitchen. Og så siger der to af dem. Right. Nice. Hvor? Okay. Går helvedes det her. Er AV en mulighed? Fordi jeg skal jo faktisk bare stå og holde. Ærligt, jeg gambler. Men lever kun én gang. Og jeg nu tænker lidt over, hvor dårlig den her challenge egentlig er, fordi at det er jo, de har 10 point. Så hvis mit hold der bare bliver med at tabe, så vinder jeg. Okay, det er måske. Det gør jeg fandme ikke, det her. One jungle. Actually his window. Throwing flashbang. Bomb has been planted.
Oj, kill! Ja, jeg har den. Uh. 11 kills, 4 kills med, 4 kills med, 4 kills med. Hvorfor pusher han bare igennem den der? Hvorfor pusher han bare igennem den der? Det er faktisk crazy. Jeg skal jo faktisk huske, at det er ikke fordi smoke er vægge, man kan jo bare løbe igennem den. Det var, at jeg tager den, fordi den er mere accurate. Men det er mere det der med, at man forventer jo ikke, at folk løber igennem smoke, fordi man bare lige hvad der bag smoken. Så hvis man løber igennem smoke, er det faktisk dumt. Det der, det virkede så. Nå. Flashes sådan. Så, eller var det der ham? Alright. Nej, fuck nej. Sorry. Nice try, nice try. Did you hurt it? Yeah. Oh, okay. Okay, nu er det her, hvor jeg får det ace. Skal jeg prøve? Honestly, jeg tror, at Loki-skraven er lidt god. På den anden side tror jeg ikke, det vil være, så det er godt. Someone want AWP? Nej, jeg skal nok ikke have den. Ramp AVP. Or maybe decoy. Det kunne også være, at de faktisk bare lister apps. Øj, det er What the fuck? Kan I ikke høre? One close to stairs. Nå, det vandt jeg så ikke. Men jeg skal være ærlig. Altså målet skifter lige til 15 kills. Men 12 kills er faktisk meget godt, hvis jeg så skulle sige det. I forhold til, det var inverted mouse. Og ja. When one commits to fish you expect. Når jeg har jo haft skill group i det her. Nå. Så jeg vil bare sige tak, fordi jeg har set med. Det der var et helvede. Det kunne være, at jeg skulle lave et comeback, så jeg gør det igen. Bortset fra, at det var lidt unfair, fordi nu har jeg haft lidt træning med det. Men jeg har lavet en video. Men jeg synes, det var fint nok at se med. Like og subscribe. Måske se en anden video. Og så vi bare igen.